Hej. Jeg så jer slet ikke. Jeg har jo hørt, at de går og mangler en troldmand. Og nu har jeg jo allerede søgt det en gang, men bedre sent end aldrig. Eller, a wizard is never late, nor is he early. He arrives when he means to. Her er 5 argumenter for, hvorfor I skal have mig som tutor. Jeg er omsorgsfuld. Så det skal nok gå, det skal nok gå, ikke? Ja. Jeg er god til at motivere. Ja. Mange tak, fantastisk arbejde. Fantastisk. Kan I have en rigtig god aften? Tak i måde. Nej, man kan det hånd. Nej, tak. Fantastisk aften, ikke? Ikke? Fantastisk. Fedt arbejde, mand! Jeg er festlig. Lige nu, men han er ret lækker, ja, Kasper. Fantastisk. Jeg er god med nye mennesker. Nye mennesker, hej! Fantastisk. Tak. Og jeg er god i nødsituationer. Kan du stille, Johan? Stil på her. Herover. Her. Den her. Vil du ikke Den her. siden der? Var det fint? Nej, fordi der er bræk på gulvet. Det skal vi have væk. Ikke? Og sengen. Du skal ind og sove på sofaen. What? Ja, tak. Tak for i går. Eller tak fordi I så med. Jeg ved godt, det hele ikke er fest og ballade. Men videoen viser lidt ironisk, hvilke ting det er jeg blandt andet. Okay? Og resten må I høre på mandag. Jeg håber, I vil tage mig i betragtning. Rigtig god weekend.